Natasha. Stort tillykke med din konfirmation. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag, og så håber du får en masse gode gaver, og at du vil huske den her dag i mange år fremover. Hej Natasha, det er Kristoffer. Jeg vil bare sige mange gange tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en fantastisk dag, og selvfølgelig måske lige til en masse dejlige gaver. Mua. Hej Natasha, det er Rasmus Seberg. Jeg håber, du har det dejligt, og jeg håber, at du får den vildeste konfirmationsdag nogensinde. Husk at fyre den af, og ja, have en fest. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses snart derude. Måske til en af mine koncerter, man ved aldrig. Hvad hedder det? Pas på dig selv så længe. Hyg dig. Vi ses. Hej.